på Bornholm, hvor de søde bliver findes. Jeg er lige landet på Bornholm, og jeg har fået en ret interessant opgave. Jeg skal hjælpe Bornholms efterskole, fordi hvad jeg kan forstå på det, så spiser de unge mennesker simpelthen ikke den mad, der bliver serveret. Og det er jo et problem. Jeg synes, maden den er meget god nogle gange. I har beskyttet jer selv, og prisen er desværre smagen. Så du laver simpelthen snegle med ketchup. Du kommer jo i helvede for det. Ja. Jeg tror, at det er dig, der har lavet en pagt med djævlen. I køkkenet på efterskolen er det Hanne og Hanne, der styrer med en hård og kærlig hånd. Det er forskellige, hvilke elever, der hjælper fra uge til uge. Jeg vil gerne have, at eleverne kan lide den mad, som vi laver. Og i denne uge er det Anton, Andy og Sofie, som har køkkenchancen. Men ellers er det forstanderen Margrethe, som har det overordnede ansvar for den linje, der bliver kørt, og det gælder også køkkenet. De vil jo gerne have sådan nogle ting, som ikke er særlig sunde. Må jeg sidde ved jer? Hvordan smager maden her? Dårligt. Nogle gange godt. Ja, nogle gange godt. Andre gange så er det sådan lidt for godt. Okay. Velkommen tilbage. Ikke så mange beskeder. I må faktisk gerne gå i gang, mand. Ved vi, hvad det er, eller gætter man bare? Lidt pasta med suppe og noget lignende chili con carne. Chili con carne? Ja, det var en eller anden kødsovs med gulerødder. Okay. Hvor kommer chili con carne ind? At det minder lidt om det. Okay. Hvor mange på bordet her kan lide maden i dag? Rimelig mange, så det er så. Jeg synes, pastaen er kogt alt for meget. Altså, den er virkelig sådan skamkogt, så den fnuller og falder fra hinanden. Så synes jeg, det er ærgerligt, at det virker som om, at en chili con carne, det er jo med bønner. Det kan I højst sandsynligt ikke lide. Det er vel derfor, de ikke har kommet det i, ikke? Så har jeg måske hellere lavet en kødsovs, hvis det var mig. Og så synes jeg, at salaten er lidt trist for sit liv. Men det her, du sagde med pastaen, der er det mange gange, når vi får spaghetti. Enten samler det sig i en kæmpe klump og er mega fedtet, eller så er det bare så hårdt, så man næsten ikke kan tygge det. Ja. Men jeg tror, jeg vil ud og sige det til dem. Hej. Hej. Pæn goddag. Bo. Goddag. Hanne, køkkenleder her på stedet. Hej. Er du helt alene i køkkenet med at lave mad til alle dem? Jeg har Hanne, som lige er gået. Og du hedder også Hanne? Ja, det er bare så det er for... Hanne og Hanne? Ja, det er 2 gange Hanne. Det er betingelsen for, at man kan blive ansat. Okay. Hej Hanne. Hej. Tak. Hvilke udfordringer har I her? Altså, hvor længe har I været her? 18 år. 15. 18 og 15. Det i sig selv er en udfordring. For hvem? Jamen, det behøves det ikke være, men det kan det være, ikke også? Ikke? Fordi man hele tiden skal forny sig, ikke også? Hvad kan jeg hjælpe jer med her? Jeg synes, det kunne være spændende, hvis du kunne hjælpe os til, at vores elever kan spise mere groft. Men der var ikke noget fiber derinde i dag. Jo. Jo, der var et lille... Ja. Men her er det små ting, ikke også? Ikke? Så der kommer vi lidt grahamsmel i, ikke også? Ikke for at få dem til, fordi hvis jeg nu havde lavet det som et rigtig sådan groft 5-korns, ikke også? Ikke? Så var der endnu færre, når jeg ikke ved ikke, hvor mange der har taget af dem, så var der endnu færre, der havde taget af det. Jeg har siddet derinde i små 10 minutter. Og det, I taler om, er slet ikke det, der sker derinde. Overhovedet. Nej. Jeg synes, maden var decideret kedelig. Trist, jammerlig. Pastaen er skamkogt. Og i øvrigt, så ligger der et kar derinde. Jeg kan prøve at hente. 1 sekund. Prøv at se. Ikke nok med, at det er skamkogt. Så har I glemt at bruge sigten, som I gjorde der. Jeg ved ikke, om det er et trick for, at det skal være varmt, eller hvad det er. Det er det, ja. Men det fortsætter jo med at koge, når det ligger i vand. Ja. Kødsovsen, ligegyldig, kedelig, trist. Og så virker det, som om I har prøvet at luske noget grønt ind i det, i form af revede gulerødder, som så er kogt ind. Jeg synes, at det på mange måder virker som om, at I i den grad går i stå. Nej, det er jeg ikke. Men jeg tænker bare på, så tænker jeg bare på, så er det sikkert mig, der ikke er god nok til at koge pasta, fordi jeg havde den ude, og så synes jeg, den var for, altså, der skulle den have lidt mere, så jeg gav den lige 3 minutter mere, ikke også? Ikke? Og så... Men når den er i et badekar, og den ligger og sejler, hvis vandet er varmt, ja, så, ved så jeg fortsætter den jo med at koge. Ja. Jeg skal nok være med at trykke hårdt. Det gør. Jo. Tak for i dag. Selv tak. Bo får det til at lyde som noget, det ikke er, synes jeg. Men sådan er det jo altid, når man er noget, men når man har et erhverv, og man synes, man gør det så godt, man kan ud fra de rammer, man har, så bliver man vel såret, når der kommer nogen og træder på en efter at have set noget i 5 minutter, ikke også, ikke?
Uanset hvad Hanne og Hanne siger, så mener jeg, at de er kørt trætte og fuldstændig har mistet fornemmelsen for, hvad det er, de unge vil have. Der er simpelthen alt for langt imellem køkken og elever. Nu er jeg spændt på at se, hvordan de egentlig arbejder sammen derude i morgen, hannerne og ungerne. Mon der overhovedet er en mulighed for at bygge en bro mellem de to lejre. I dag der skal jeg ud i køkkenet og prøve at finde ud af, hvad der foregår op i Hanne og Hannes hoved. Fordi normalt så er dem, der laver maden, nogle af de mest elskede mennesker. Men på Bornholms efterskole, der virker det lidt som om, at køkkenet gør en dyd ud af at lave mad, som alle eleverne ikke har lyst til at spise. Hvad er det, du steger? Hvad var den nyhed? Isingfilet. Hvad er de vendt med? Hvad? Hvad er de vendt med? Ja. Hvad var det, det var vendt med? Hvidemel, hvidekid og karry og salt. Hvornår ved du, den har fået nok? Du kigger på farven? Eller hvad gør du? Jeg kigger på farven. Okay. Jeg kan så fortælle dig, når de begynder at falde fra hinanden på den der måde, ikke, så har de allerede fået nok. Hvad står menuen på i dag? Det står på karrystegt isingfilet og nogle dampede korn. Det er nogle spæltkerner og hvedekerner og sådan. Og så skal vi have en karrysovs til og en blandt selv råkost. Ja. Og så har vi nogle fladbrød. Okay, er det så sådan en masse små skåle med forskellige råkoster? Ja. Okay. Der er nogle frække nogen, du laver der. Hvad har du inde imellem? Jeg har ost, revet ost, og så har jeg noget tomat, eller ketchup. Ketchup? Ja. Ketchup? Ja, ketchup. Revet ost? Ja. Så du laver simpelthen snegle med ketchup og ost? Og ost og oregano, ja. Og det kan de godt lide. Ja, og du kommer jo i helvede for det. Ja, det gør jeg. Du kommer i madmorhelvede. Ja. Jeg tror, at det er dig, der har lavet en pagt med djævlen. Så har du sagt, nu skal jeg satme bevise, at de kan spise fuldkorn. Nej. Så nu laver jeg fuldkornsfladbrød, og så ruller jeg dem i ketchup og ost. Og så kigger de så meget på ketchupen, at de glemmer, at de spiser fuldkorn. Og så har du fået retfærdiggjort, at de kan godt spise fuldkorn. Ja, jamen det har du ret i. På den måde har jeg lavet en pagt med djævlen, som du kalder det. Ja, præcis. Ja. Kalder I hinanden Hanne og Hanne, eller? Ja, og vi ved også altid, hvem det er, når der er en, der kalder på Hanne. Er det rigtigt? Ja. Hvor, Hanne, må jeg låne dig i 2 sekunder? Kan du ikke 1 sekund? Jeg vil gerne have, at du kalder på Hanne, som er den lille, hende, der stod herovre. Okay. 1 sekund, 1 sekund. Hanne? Og så kalder du på den anden. Hanne? Det var svært. Hanne? Jeg tror, det er mig. Hvem var det så? Kom over og peg. Så var Hanne, vi to sidste år. Damn. Vil det gå? Jo. Ja, nu har vi jo sådan ret meget herinde nu. Men det er jo så... Så pastaen fra i går? Den kommer ind nu her. Til vores arbejdspar. Det, der er dernede, det er også det mad fra i går? Det er fra i går, ja. Så hvornår de får som det? lus. Det får de i aften. Okay, og så er de stegte fisk lagt på køl, de brassede kartofler lagt på køl igen? Ja. Men hvorfor steger man det bare ikke i sidste øjeblik? Det er nok tidsmæssigt nogle gange, at man Men I er jo ikke bange for, at man ikke kan. Man er bange. Det er nemlig rigtigt. Det tror jeg også. Ja. Hvorfor køber I det skåret? Det tror jeg nok, du skal spørge Hanne. Det er måske økonomi. Nå. Spørgsmål. Men det er jo altid billigere at købe noget, der er helt. Ja, og så er det måske også tidsmæssigt. Så tidsmæssigt? Ja. Okay. Hanne? Ja. Hanne? Ja, sagde jeg. Nå, så er det dig. Kom. Så Hanne, hun reagerer på det hårde. Og Hanne, det er jo hun lidt, hvad man er til, ikke? Ja. Jeg synes, at du er meget tvetydig. Du laver en masse convenience-valg. Nå, eksempel. Hanne viste mig lige før. Så spørger jeg hende. Hvorfor køber I det i tern? Så siger hun, det ved jeg ikke rigtigt. Så siger hun, måske er det for at spare penge. Det er for at spare tid. Ja, bingo. Ikke? I er jo ikke synderligt presset som sådan. Det føler vi er i hverdagen. Det der bare er, det er, at her, der forsvinder en masse smag. Specielt også, når man tager den her persille. Og der er det, at når jeg siger tvetydigt, at hvor går grænsen for, hvornår du vil og ikke vil? Jeg synes jo tit, den ligger i tid og økonomi. Jeg tror lige, at jeg vil have en lille slud med forstanderen og høre mig. Hvad er hendes rolle i det her? Der er fisk på menuen i dag. Hvem har bestemt det? Det har han. Det har han. Ja.
Har Hanne skulle have det godkendt af nogen? Nej. Okay, så hun er en selvstyrende Lone Ranger, som kører med frihed under ansvar. Jips. Hvad er hendes budget? Det er jo over 500.000 om året. 37 kroner per elev per dag. Per dag, det betyder, at der skal stå en morgenmad, der skal være frugt klokken 10, der skal være det varme måltid klokken 12, så skal der være boller klokken 16, og så skal der være aftensmad klokken... Og så skal der være aftensfrugt. Okay, det vil sige 6 måltider for 37 kroner. Hvordan fanden skal hun kunne klare det? Ja. Ja, men jeg er heller ikke helt umenneskelig. Jeg kan godt røre mig lidt på det økonomiske. Okay. Er det en 10'er, vi skal lægge ovenpå? 10'er? Ja. 4. 4 kroner? Det er ikke godt nok. 5. 10. 5. Så lad os sige 45, det er et pænt tal. 45? Ja, det er et smukt tal. Det var rosende mange penge. Så kan vi møde mellem 5 og 10 der. Ja. Der har vi mødtes. Ja, det er en god aftale. Det var en god samtale. Nå. Herligt. Dejligt med nogle flere penge til køkkenet. Nu tror jeg, at vi smutter op på et af værelserne for at høre, hvordan virkeligheden er hos eleverne. Freja. Hvad får I tiden til at gå med? For det meste hænger vi bare ud. Ja. Og spiser og... Hvad spiser man, når man tager i byen? Spiser man på grillen. På grillen. Hvor mange gange på en uge er I der? Altså, det er sådan forskelligt. Nogle gange så er man der sådan flere gange på en uge. Eller så er man der ikke i 14 dage og kommer på, hvordan maden er her. Altså for eksempel, hvis der man ikke kan lide maden, så tager du på grillen eller på pizzeria. Kan du komme med nogle eksempler på noget, du ikke kunne lide, der gjorde, at du har været nødsaget til at gå ud og spise i stedet for? Fisk. Fisk, som I du ikke ved det, eller fisk? Nej, fisk. Fisk. Hvad skulle man gøre for at få succes? Jeg ved det faktisk ikke. Noget mad, som man rent faktisk ved, at unge kan lide. Jamen, jeg har ikke rigtig noget bud på sådan... Men kan man tillade sig at sidde her og være skarpe og kritisere, når I ikke engang kan komme med et bud selv? Nej, men det er ikke fordi, at retterne, det er jo nogle fede retter, men det er jo bare det der med, at... De laver det forkert. Ja. Ja. Nogle gange så får vi også nogle ting, som man tænker sådan, okay, hvad er det? For eksempel? Sådan brød med rester indeni fra dagen før, hvor der er sådan noget, der kan være suppe indeni, sådan en kødbollesuppe indeni. Vi kalder det Hanne surprise. At det, I siger, det er, at hvis man rent faktisk bare tilberedte tingene rigtigt, så vil I synes, det smagte bedre? Ja. Okay. Det er jeg næsten sikker på. Ja, det er jeg også. Kan I have en god dag? Vi ses. Vi ses. Hej. Er der mødepligt her nu her kl. 12, eller hvordan fungerer det? Okay. Hvad sker der, hvis man ikke kommer kl. 12? Fordi man bliver kendt? Så er man fravær fra maden. Jamen altså, jeg har et enkelt, simpelt og meget nemt spørgsmål. Hvis der nu ikke var mødepligt, hvor mange vil så ikke stå her lige nu? Det tror jeg også. Så det vil sige, 60% vil ikke være her. Er det sådan, det skal forstås? Ja. Tak skal I have. Drenge og piger, så vil Bo gerne lige sige noget. Jeg vil egentlig bede jer om en meget simpel opgave. Jeg vil gerne have, at I tænker over, hvad er det for noget mad, I har fået serveret her på skolen. Så giver I den en karakter fra 0 til 5 i stjerner. Værsgo! Jeg synes, maden den er meget god. Nogle gange. Det bliver fucking dårligt. Der går i hvert fald meget snak om, maden er virkelig dårlig. Så jeg holder mig lige vegetar for en dag. Og nu skal stemmerne tælles op. Jeg har behov for en assistent. Så tager du papiret op, og så fortæller du mig, hvad det er, og så sætter jeg et hak. 2. 3. 2. 3. 4. 1. Man kan jo sige, overvejende, så ligger de fleste med 2 stjerner og 3 stjerner. Er I tilfredse med resultatet? Det er nok der, hvor jeg havde regnet med, men jeg vil gerne have, at det bliver bedre. I har beskyttet jer selv, og prisen er desværre smagen. Og det skal jeg nok prøve at hjælpe jer med. Men I er nødt til at vågne lidt op. Så, vi ses. Det gør vi. Det virker som om Hanne og Hanne har opgivet madmoderhjertet, og eleverne har valgt ikke at åbne munden og fortælle, hvad det egentlig er, de godt kan lide. Altså ud over pizzaer og burger. De må se at få lært at lytte og tale til og med hinanden, ellers bliver den bro aldrig bygget. Jeg tror, du dør, Sofie. Ja, det der grønne der, nej, jeg er ikke så glad for det.
Efter at have tilbragt 2 dage her på Bornholms efterskole, så tegner sig et tydeligt billede af, at køkkenet har en slem tendens til at lukke ned. De lytter simpelthen ikke til, hvad der bliver sagt. Og eleverne siger ikke noget om, hvordan det er at spise den mad, der er der. Derfor så har jeg taget dem med ud til en landmand for at give et fint billede på, hvordan deres virkelighed ser ud, og hvad de kan gøre for at ændre det. Skal jeg ind til de der? Kan du lide vores nye tøj? Kom nu. Op på dupperne og smil, ikke? Så smil har vi lige fået. I de 2 dage, jeg ligesom har været hos jer, der synes jeg, at jeg mangler at se, at køkken og elever samarbejder. Og så tænker jeg, at for at illustrere, hvordan man samarbejder, så vil vi simpelthen gerne bede jer om, efter at jeg har tapet jer sammen, så skal I ind og fange en gris. Og Thomas han siger, at det bedste det er at tage dem om foden, og får man lyst, så kan man også tage fat om øret. Så hvis det første hold kommer hen til mig, og du kan jo passe til dem her på ørerne. Skriger han så? Nej, ved du hvorfor? Nej. Fordi du lytter ikke til, hvad eleverne siger. Okay? Så gør jeg det. Nå, hvad tror du, jeg gør med dig? Det vil jeg ikke vide. Hvad tror du, problemet er? Ja, jeg ikke skal kunne sige noget. Det er nemlig rigtigt. Nej. Men du kan lige holde den i hånden. Du skal have den om munden, inden vi kommer på, så I kan høre, hvad jeg siger. Og det er fordi, at I ikke siger noget. I fortæller dem ikke, hvad I er rigtige, hvordan I har det med det. Okay? Er du cool? Kan jeg få en tommelfinger? Nej. Værsgo. Nu prøver vi lige. Nu tager vi dem her af. Jeg selv hiver, skal vi bare hive. Godt. Nu kan I prøve at tale sammen, ikke? Så ser vi, om det går bedre, ikke? Du må ikke gå i vejen, jo. Det er jo ikke mig, der skal bange. Sådan så. Anton og Hanne må have mere hjælp. Nå, det gik jo semi-godt for Anton og Hanne. Nu må vi se, om den anden Hanne og Anne, de kan klare det bedre. Sæt i gang. Andy, hør efter. Ja. Du stille. Skal jeg prøve at få dem rundt? Hvorfor Andy? Så det tredje og sidste hold, der skal på banen. Margrethe og Sofie. Lad os se, hvordan det går, når de som lærere og elever skal finde takten. Hvor er de henne, de små svin? Ikke take. Er det saksetid nu, eller? Og de er så bange for mig, det forstår jeg ikke. Det er vel det samme som over på skolen, fordi at det gælder jo om for lærerne at lytte til en, men det gælder også om, at vi skal ligesom snakke til dem og fortælle dem, hvordan vi har det med de ting, de laver og sådan noget. Så det kommer fra begge veje fra. Vi laver en hot. I forstår godt, hvad det handler om det her, ikke? Jo. Ja. I skal til at tale og samarbejde, og så skal I ikke være bange for at lytte. Og man skal heller ikke være bange for at sige, hvad ens mening er, vel? Det var skide godt arbejde. Og det var dejligt at se, at I gik ind i det. Det er ikke nemt, når der står så mange og kigger og buer og gør alt det her. Men det var pissegodt. Ikke? Og hvis I tager den her energi med fremover, så er jeg sikker på, at det er bedre allerede nu. Ikke? Hop hjem med jer, og så ses vi i morgen. Yes. Ikke? Ja. Hej. Hej. Det var sjovt. De forstod budskabet, det var fantastisk. Altså, nu håber jeg bare, at de ikke går tilbage til deres vante roller, når de kommer tilbage.
Nå, hvis vi kigger op her. Jeg kunne se, at der var italiensk time. Og så tænkte jeg, at så skal I selvfølgelig køre italiensk time. På den måde, så kommer der sådan en eller anden form for rund cirkel på hele undervisningen, og når de kommer ned og spiser, og der er en samhørighed omkring det. Lad os komme ud i køkkenet igen. I dag, der giver jeg 5 retter, og så synes jeg, at I skal vælge 3 af dem, som er det, I så serverer i morgen. Den ene, det er måske den største udfordring, det er den her. En jordskoksalat med æbler og torskrog. Vi laver en suppe på kylling med alle mulige slags kål i. Så laver vi en lasagne, men vi laver den på grøntsager i stedet for. Og helt traditionelt tomat med pande. Så laver vi en broccoli, og jeg så, at I havde et glas derude med pesto. Så tænkte jeg, hvorfor ikke lave pestoen selv? Så jeg lærer jer, hvordan man laver en pesto. Lige i dag, der vil jeg gerne have, at I bare tager jeres hårnet af. Jeg synes, det skal være sjovt at være i køkken. Og hvis man ser åndssvag ud, så er det svært egentlig at have det sjovt. Du går i gang med at tage jordskokkerne, og så går du i gang med at skrælle dem. Hvis du tager kyllingen hernede og får sat den over, fuld gas. I finder et skærebræt, og så liner I op her. Hvis du tager broccolien og går over til polishmaskinen, vi laver en salat, hvor vi snitter den super tyndt. Og som den eneste, så får du lov at lægge dem i vand. Det må jeg godt. Okay. Når du har gjort det med alle broccolien, så taler vi sammen. Nå. Pistachekerner op i her. Nej, du må ikke dreje den, fordi så falder jorden op. Jo. Godt. Tæller du 1 Bornholm, 2 Bornholm? Det gør jeg bare. Godt, begynd. 1 Bornholm, 2 Bornholm, 20 Bornholm. Bingo. Kommer vi salt i? Hvad har været en af de ting, jeg virkelig har kritiseret jer på? Læg tingene i vand. Ja, men det der er det sjove, det er, at nogle gange kan det være en fordel. Ligesom her, når man skærer en grøntsag super tyndt, så køler den, den drejer, den bliver lidt mere crunchy og sprød. Den bliver sjov at se på, frem for bare sådan en flad, tynd skive. Pesto på. Klør 5 ned. Lige pludselig så får vi noget, der er super enkelt. Det er bare broccoli. Hvad kan I godt lide ved det? Margrethe? Jeg kan godt lide formen, at den ser spændende ud i flagerne. Ja. Og at man ikke skal have de der store, tunge stykker, man skal have ind i munden, når man får broccoli. Jeg havde aldrig troet, jeg kunne lide det der. Vi skal have tilberedt de her grøntsager. Aubergine, courgetter og peberfrugt. Den her er den sværeste, og den, der tager længst tid at tilberede. Så den lægger vi på først. Så tager vi et par stilke rosmarin og lidt timian. Cool. Så kommer vi courgetterne på. Lægger dem henover. Og på den måde tilsætter vi lidt efter lidt mere og mere. Nu har vi fået farve på alle tingene, og nu vil vi gerne have, at tingene koger sammen og bliver sådan nærmest en grød eller ragu-agtig. Og når det er klar, så er vi klar til at lave vores lasagne. Til tomatsauce starter vi med super fint snittet løg. Anton, vender du lige grøntsagerne over på panden? Ja. Tak. Ned med løgnen. Et par stilke timian. 2 stilke rosmarin. Ned i. Nu skal de lige svitse, så de bliver klare. Og så hælder vi tomat ovenpå. Og så skal det bare stå og simre og koge ind, så den bliver tæt og nærmest lidt sådan tomatpuré-konsistens. Fordi når vi vender pinden ned i, så er der jo vand inde i pinden, så bliver den for tynd. Et tidspunkt, jeg synes, det er fantastisk at bruge dåser, det er tomatsauce. Prøv at se, hvordan de har fået farve nu. Så tager du tomaterne derover og hælder på. Sådan. Og nu skal det simpelthen bare koge ind. Det dufter godt. Tak. Jeg har også taget bad sovs. Det var ikke dig, det var sovsen. Det var sovsen. Ja, hvornår vi pause eller? Hvornår er du træt? Hvad? Nej, jeg var kold sådan. Okay, så laver vi en test, der afgør, om vi skal have pause eller ej. Sofie? Skulle vi ikke have en gruppekram? Sådan der, ikke? Okay? Ja. Godt. Der er pause, hvis man spiser det her. En eller anden fisk. Nå, salsals. Det har du heller ikke lyst til, det her, hva'? Jeg tror, du dør, Sofie. Hvordan går det, Sofie? Har du lige? Prøv lige at komme, Sofie. Vi giver ikke op så nemt. Du kan godt lide løg, ikke? Nej. Kan du ikke lide løg? Nej. De bløde løg, de har sødme. Og de reducerer den der saltighed, der er i silden. Velbekomme. Skål.
Prøv at lægge mærke til. Det er lige pludselig blødt. Det er noget helt andet smag. Er det ikke rigtigt? Jeg synes, det smager meget bedre end det andet. Wow. Mens eleverne holder pause, gennemgår jeg lige, hvordan torskerovnssalaten skal laves. Lun jordskogssalat med torskerovn. Rødløgene snittes så fint man nu kan formå. Sådan der. Her der kommer man også jordskoggerne op i. Torskerovnen skæres i nogle mundrette stykker. Det kan være en fordel, når man har tilberedt torskerovnen, lige at lade den køle ned, så er den lidt mere fast i det. Sennep lige for at give det et kick, og skallen for citron. Så rører man forsigtigt rundt, uden at ødelægge det. Det bliver en udfordring for eleverne. Dejligt, du er interesseret. Skide godt. Fortæl du om, hvad det er, og hvad det er, vi laver? Det er en bechamelsauce, vi laver til... En bechamel. Bechamelsauce. Vi laver til lasagne. På den her måde, så rister vi melet af. Eller lidt mælk på gangen. Nu er den der. Den har en dejlig konsistens. Den står stille og roligt. Så rører vi rundt i det her. Lidt bechamel. Så lægger jeg plade. Mange gange så laver man den fejl, at man laver et enormt tykt lag. I det, man laver et tykt lag, så kommer der meget lidt pasta i, og så bliver det bare sådan noget. Så kan jeg godt lide at dreje pladerne. Masser af parmesan op på toppen. Hvornår er den færdig? Når osten er dejlig mørk og boblet og op på toppen. Bum, så er den færdig. Lad os prøve at kigge herover. Tomatsovs til pande. Det er fantastisk. Så tager vi en penne og lidt tomat. Du og jeg. Jeg synes godt, den kunne tåle en lille smule sødme. Meget lidt. Og der synes jeg, at brun farin er fantastisk. Når det er helt slut, den står i gryden, det er helt færdigt, så kan jeg godt lide at komme myndig i. Ja, det ser også godt ud. Prøv smag. Det smagte meget godt, men pastaen, de kunne godt have haft lidt mere, men selvfølgelig, når det står og damper, så vil det jo så tilberede sig selv. Prøv lige at tage en til. Jeg tror, du må have fået en forkert. Hanne? Jeg synes, de er lidt for hårde, eller gummiagtige. Ja, bare gå med dig. Nej, det er stående. Det er fedt, at du siger din mening. Næste ret. Kyllingesuppe. Rigtig ulækkert i mine nyrer. Jeg er sikker på, at det også smager lige så klamt. Okay. Bøb, kom. Fisk efter kylling. Fiskehansen. You like? Mhm. Jeg kan godt indrømme, kyllingen, den er faktisk rigtig god. Men ja, det der grønne der, nej, jeg er ikke så glad for det. Lasagne. Der er jo faktisk intet ved den her, du kan lide, tror jeg. Der er jo ikke noget kød i. Der er jo sindssygt ost, mand. Den er noget nær fantastisk. Jeg synes, den er rigtig god. I det hele taget, så kan jeg godt lide lasagne. Og så bechamelsauce. Chilien, det giver en god eftersmag. I morgen, der skal der laves 3 retter. Hvad kunne I tænke jer at lave? Hvad synes I af de her 5 ting, vi skal lave i morgen? Det vil være det der med torskerovnen og de der skokker, ja. Og så det der broccoli. Mm. Og så vil jeg have det der pasta. Jeg synes, jordskokkerne er torskerovnen, og så broccoli og så lasagne. Jeg ville meget gerne have haft suppen, men jeg synes også, den der med jordskokkerne er så spændende. Så er vi enige om det? Ja. Vi vælger de 3. Jeg synes, det er nogle gode valg. Tak for godt arbejde. Hun vil kramme på den her tid. Så giver I den gas, ikke? Ja. I morgen, så skal I 3 elever. I skal hver især præsentere en af retterne. Er det en aftale? Mm. Ja. Vi ses. Det gør vi. Godt. Det gør vi. Hej. Hej. Jeg synes, det har været fedt at være ude og lave noget mad og prøve noget nyt. Det var rigtig hårdt, men det har også været sjovt. Alle skal have så stor ros for, at de går ind i det her med åbne arme. Der har været en god energi i dag, hvor der virkelig blev flyttet grænser hos de unge køkkenpersonale. Nu bliver det så interessant at se, hvad de andre elever siger til det i morgen. Normalt så havde al maden jo stået inde i køleskabet nu med film henover. Vi havde i hvert fald været længere, end vi er nu her. Det giver sådan en uro i maven. Når vi det ikke? Men den der knold der, du har fundet, ikke? Det smager voldgodt. Det er jordskokker. De smager så froderen. De har jo knoklet herovre, så hvad synes I? Jeg har ikke nogen fjerneste idé om, hvordan det kommer til at gå i dag. Det bliver sjovt at se.
Goddag, unge Dan. Du smiler. Jamen. Solen er også højt på himlen. Ja, jeg er glad, jeg er spændt, og... Så vi skal nok nå det. Okay. Inden det for alvor går løs i køkkenet. Tak fordi I har tid. Er der lige noget, jeg skal have ordnet? Nu skal I høre, jeg rejser jo hjem i dag, og jeg har behov for nogle vidner. Nogen, der kan fortælle mig lidt om, hvordan maden den smager, og om de bliver ved med at tage sig sammen og gøre sig umage, eller om de falder tilbage til den gamle rille. Så tanken var lidt måske, at så tog I et billede af maden, når I spiste. Og så samtidig så individuelt, så giver I maden en eller anden form for karakter. Okay. Og vi havde den der fra 1 til 5 stjerner. Ja. Det kunne I jo passende gøre, men det er jo hemmeligt. Okay. Hyld. Det kører bare derude. Normalt så havde al maden jo stået inde i køleskabet nu med film henover. Vi havde i hvert fald været længere, end vi er nu. Ja. Det kan vi godt blive enige om. Hvordan får det Hanne til at have det? Det giver sådan en uro i maven, ikke også? Ikke? Når vi det ikke, ikke også? Ikke? Jeg synes virkelig, der er en god energi her. Det er lige gået op for mig, at jeg laver jo slet ikke mad selv. Jeg har nok med at bare sørge for at fodre dem med information, så de kan komme videre. Det er jo skønt. Vi slukkede jo den her i går, ikke? Jo, men nu er den mere våd i dag, og så tænkte jeg, at det skal vel koge væk, den her hvede. Det er fuldstændig rigtigt. Okay, godt. Det er fuldstændig rigtigt. Dejligt at se, at hun ligesom træder ind og tager ansvar og tager ejerskab og sikrer sig, at det her, det skal nok nå i mål. Ja? Får du en vigtig opgave? Undskyld, jeg blander mig, Hanne. Nej, det er fint. Så drøber du sådan lidt, uden at ramme kanten, sådan her. Det kører du så videre på alle sammen, ikke? Jeg har jo en stor del af vores ansvar, fordi vi jo alle sammen er team, som arbejder sammen for at lave maden, og så for at komme ud til tiden. Sådan så dem, der sidder og venter derude, de ikke bliver sure. Anton, Andy og Sofie, kig lige på mig. Hvem præsenterer hvad? Jeg præsenterer den her. Hvad er det der? Hvad er det der? Det er jordskokker med noget torskerogn og med noget æg. Den tror jeg lige, vi skal øve lidt mere, den der. Må jeg høre din præsentation? Vi har lavet en italiensk. Bare bliv stående der. Bare bliv stående der. Okay. Jeg sidder jo herovre. Nå, hvad siger du? Vi har lavet en italiensk lasagne. Kan du høre hende? Jeg kan ikke høre dig. Nå, hop derned, Anton. Jamen, det er en broccolisalat, som... som har fået en pistachienød pesto. Ja. Jeg kan ikke høre det. Hej alle sammen. Jeg er så heldig, at jeg skulle præsentere den bedste af de 3 retter, som vi skal spise i dag. Råkost af broccoli. Sådan, mand. Kom så. Få maden ind. Gruppekram. Hun vil kramme. Så krammer vi. Nu når I skal til at præsentere, så på med det professionelle gameface, og så bare levere varen godt. Jeg lukker dem ind. Jeg præsenterer de 3 unge mennesker. Ja. Hyg, det der Bo, hyg. Vi bliver ud. Skal vi af med kasketten eller ej? Vi skal have hyg. Vi skal få det til at så hyg. Dugter voldsomt. Så meget ud. Lasagnen til at gå. Ja, synes jeg. Inden vi skal indtage dagens lækre måltid, så vil jeg lige give ordet til Hanne engang. Ja, jeg vil bare lige sige, at lige om lidt, så synes jeg, at I skal give de her 3 kammerater en hånd. De har bare været så fantastiske derude. De har knoklet røven ud af bukserne, og de har været bare så super. Hej alle sammen, jeg har fået æren at præsentere den her fantastiske jordskokkesalat med torskerogn. Så jeg håber, at I vil nyde den rigtig meget. Vi har valgt at lave en dejlig lasagne. Jamen, jeg skal så repræsentere den bedste af de 3 retter, som der er serveret i dag. Råkost med broccoli. Velbekomme. Men den der knold der, du har fundet, ikke? Det smager voldgodt. Det er jordskokker. De spærer så froderen.
Hvad synes I så om maden? Nu kender du jo min indstilling til pasta, ikke? Jo. Og se, hvor jeg har spist, du. Ja, det er godt. Der er betydeligt meget mere smag i den her lasagne, end der er det, vi plejer at få. Det smagte godt af det. Det var godt. Ja, det var godt. Hallo? Kan vi få roligt? Nå, prøv at høre. De har jo knoklet herovre. Og jeg synes, at den mest korrekte måde at finde ud af, om I har kunne lide maden eller ej, det er jo sådan set, at man larmer og råber og brøler. Så hvad synes I? Man blev sådan helt glad, fordi folk de klappede af det, man havde lavet. Og så går vi ud. Det var sådan lidt en lettelse, at de godt kunne lide maden. Det var fedt at lave noget mad, som de alle sammen godt kunne lide. Så jeg var da glad for at høre, at det var noget. Det har været en god oplevelse, meget egentlig. Jeg synes, det er blevet sjovere at være ude i køkkenet. De har bare virkelig givet den en skalle. Så jeg er stolt af dem. Så, ja. Hele restauranten derinde, de er lykkelige. De elsker maden. De 3 elever her, de har bare været så kanoner. Ja. Ja, det er da fantastisk. Ja, det er det. Det er da fantastisk. Men det har de også været. Det er jo det, mad handler om. Altså, det er jo følelser. Det er følelser, som Sofie vil sige. Gruppekram. Tak for det. Godt, så bliv ved. Jeg kommer tilbage om et par uger, eller en måned cirka. Ikke? Og så håber jeg, at jeg kommer tilbage og ser, at der er nogen, der virkelig har lyst. Ikke? Skide godt. Det gør. Vi ses. Det Ha' det godt, ikke? Hej. Det har været en sjov uge, det her. Jeg tror virkelig, at man kan tale om, at der er blevet bygget en bro igen mellem eleverne og køkkenet. Jeg er tilbage på Bornholm. Jeg glæder mig til at komme ind og se Hanne og høre, om hun har kunne bruge de ekstra penge til noget. Om hun virkelig kunne mærke forskellen. Og så om der er kommet en bedre dialog sammen med eleverne. Og så skal jeg også lige slutte med mine spioner. Hej. Du måtte jo komme over, da der var solskin, ikke? Hej. Velkommen til. Hvordan går det? Jamen, det er en proces at få eleverne til at engagere sig. Hvad med de ekstra penge? Har du kunnet mærke en forskel der? Nej, fordi det er ikke, der er vi ikke ligesom nået til endnu. Okay. Det er sådan lidt med forbehold, og så skal vi lige se, hvor er det, der er brug for dem, og hvor er det, de skal bruges. Det er jo bare et par ekstra kroner om dagen. Ja, men hvis de ikke er at finde andre steder, ikke også? Ikke? De skal jo tages fra noget andet, ikke også? Ikke? Men, Så Margrethe har lovet noget, hun ikke har leveret? Hun har lovet noget, som vi arbejder lidt på derhen af, og så ser vi, hvad det ender med, ikke også? Ikke? Tak. Dejligt at se dig. Hvad så? I er jo mine spioner. Hvordan har maden været? Som du plejer. Jeg synes i hvert fald, at nogle af tingene er blevet lidt bedre. Det er blevet sådan lidt mere varieret, ikke? Ja. Lidt, Så er der sket noget? Ja. Og vi havde jo en aftale om, at der skulle tages billeder, drenge. Jeg har det her billede. Hvad gjorde, at du lige præcis tog den her? Det så anderledes ud fra, hvad vi plejede at få. Ja. Så. Hvis vi nu skulle give nogle stjerner, hvor ligger vi så? Vi ligger nok ved en 4, synes jeg. En 4? Ja. Jeg synes, der er sket noget i hvert fald. Ja. Kan du huske, hvad du gav sidst? Jeg tror, det var en 1'er eller en 2'er. Så du har sprunget 3? Ja. Jeg gav 1 sidst, og jeg synes, der er sket forandringer, sådan 3 eller 4. Det fortjener de sgu. Helt øjeblik. I står og har sådan en helt kropsprog, der er blevet lidt bedre. Men I jo, når man hører på jeres karakter, er I jo over dobbelt så godt. Jeg synes sgu, det er blevet godt. Det er god mad nu. Ligesom at spise på en restaurant. God restaurant. Tak skal I have. Vi ses lige om lidt. Hvad så? Det var ikke med stor kærlighed. Hvordan har I det? Var det en hård uge? Ja, så der er selvfølgelig kommet lidt mere smag i det, men det er ikke det helt store. Ja, nogle gange bliver det stadig vand. Hannerne har også forsøgt sig at prøve det der mere med at sørge for, at maden kommer ud til tiden, i stedet for at fryse det ned og genopvarme det. Okay. Det er de begyndt med? Ja. Hvad med det her med at melde tilbage? Det har jeg da været med. Hvad har jeg været ude at sige til dem? Godt. Ja. Det smager godt. Ja. Har I været ude at sige til dem, når de ikke smager godt? Nej, ikke rigtigt. Hvordan kan man lave om på sig selv, hvis man, når man laver en fejl, ikke får at vide, at man har lavet en fejl? Det kan man jo heller ikke. Det var ligesom det, der også var pointen. At I skulle hjælpe med ligesom at starte hele den her bølge, sådan så at der blev... at der var en dialog mellem eleverne og køkkenet, ikke? Ja. Har du lyst til en sidste opgave? Ja.
kunne godt tænke os at spørge hele skolen, om de synes, det er blevet bedre kantine. Ja. Så hvis du nu stiller dig op og så spurgte dem. Hej alle sammen. Hvem synes maden er blevet bedre? Kom nu ind, Hanne! Nå, piger. Jeg synes, det var betydeligt bedre måltid mad, jeg har fået i dag, end jeg fik første gang, jeg kom her. Noget af det, der slog mig lidt, det er, at man må ikke glemme at få den der snak med dem. For jeg tror faktisk, udover jeres smittende humør og det her, så er det den stærkeste ting, I har her. Det er jeres tætte forbindelse til dem. Og så synes jeg, I skal tage en snak med Margrethe. Ved du, jeg kalder lige på Margrethe. 1 sekund. Må jeg låne dig? Ja, jeg skulle lige have en 6. sans. Du er en frækkert. Nej. Ja, fordi du har lovet, at der kunne komme lidt ekstra penge i kassen. Selvfølgelig er der jo begrænsninger, men der har faktisk gået ind og sagt, at Hanne, hun laver den kost, som hun synes, at det er det, der skal til. Når du nu går med på lejen, Ja, ja. du kunne have sagt blankt nej fra starten af. Ja, ja, det kunne man, men det er vi ikke. Men så er der bare ikke nogen, der går og skubber til dig og presser dig og er lidt kække og frække. Og der skal du måske være lidt mere en slagterhund. Ja. Ha' det godt, ikke? Ja, tak, tak. Forandring tager tid, og det er en langsomlig proces. Jeg tror faktisk på, at der er en forvandling, der er i gang. Den er måske bare ikke gået lige så hurtigt, som jeg ville ønske, at den skulle gøre. Men det vigtigste af alt, det er, at man kan se, at stenen er kastet ned ad bjerget. Hvad sker der? Det smager sådan lidt, som det ser ud. Sådan lidt tutti frutti-agtigt. Ej, for helvede. Det er lidt komisk, at en brandmand kan brænde noget på, ikke? Kom for satan. Jeg har højdeskræk.